Ja, tak. Og til kamp nummer 1 skal vi se i det blå hjørne fra Nicaragua, Ronaldo Mora. All of her exes broke, shut up. It don't make sense to the background check, she a next up hoe. No, you can't come to the crib when the party's done, get sent back home. Next day, man's out trying to get this dough. Just like man got no friends, you're testing me, you're testing bro. You're testing bro, you're testing me. Don't care if he's right or wrong, wrong or right, I defend my steed. Ain't care when I had no bread, now they all like, do you remember me when I got pop out like ecstasy? Can't lie, this one she bad, hair all done with her nails on feet. We can't Netflix and crows, told her right trying to be rude. I'm up in the booth trying to get me a meal. Og i det røde hjørne fra England, Emmanuel Sion. I was a young kid trying to get noticed. Big underdog psychosis, but I've been blessed with a vision in focus. Back then I never been so hopeless, but I kept living with the fating process. So ill yet no diagnosis. Thank God I can make that progress. It's all about mindset. Bells ring when I see that drifting. Been around and back to the point that I knew that it needed shifting. Cut off the man, never drag me down till I'm feeling lifted. Like ditching, you will never see me switching. Yeah, see I've been that dreamer, setting that pace like I'm doing up FIFA. Innovating the scene with the ether, lift up the team like follow the leader. How many times did I compromise to make deals on the side cause I got too eager? That's dope boy trying to get a feature, now I get paid for the rhythm, it's leisure. Used to be so low, reminisce way back when I was alone. Got pain from my mindless decade ago, this way that I rode was out of control. Can't tell a boy stick to the code if he got guilt living inside of his soul. Man, I have to pray to God to let it all go. We've been here before, if you know then you know. Yeah, I was way back when, locked in trying to look for the light. Sat up in court with the darkest days and the coldest nights. Man took one look to the Lord and give me advice. He told me say no more fam, now I'm looking at life. Now I'm looking at life. Straight outside of the cells. On God cause he paid that price. On God cause he made that right. Oh no lie, but taste I was never told why. Just boy never be so blind. Said you don't have to tell me twice. Now I'm looking at life. Now I'm looking at life. That's straight outside of the cells. On God cause he paid that price. Oh no lie, but taste I was never told. Ja, så fik vi ham altså ind, Emmanuel Sion. Det virker til, at han lige lod vente lidt på sig. Det kan også være, det bare var showmanship. Det ved jeg ikke. Det kan være, at vi skulle høre hans sang der. Jamen, der var der også catchy. Altid godt med lidt britisk grime. Men altså, vi fik også lige kort introduceret, at det er altså en journeyman, han skal op imod, Ronaldo Mora. Det er sjældent, man det var ser altså en mand, første der nærmer kamp, sig vi sit er nået 80. til, og den skal nederlag. bokses over 6 omgange i super weltervægt. Og i det blå hjørne fra Nicaragua er det altså Ronaldo Mora. Han er en rutineret bokser, har bokset professionelt siden år 2012, og i dag bokser han sin kamp nummer 90 lige her i KB-hallen i København. I det blå hjørne, Ronaldo Mora. Altså, han ser ikke så mærket ud af de der 80 nederlag, synes jeg. Og i det røde hjørne, vores engelske bokser skal vi byde velkommen til. Han bokser sin 6. kamp. Alt for mange slag i ansigtet. Ja, han har vundet 5 af de 4 første, og 2 af dem på knockout. I det røde hjørne, mine damer og herrer, fra England, Emmanuel Sion. Ja, vi skal altså tilbage til 2022 for at finde sidst, at Mora ikke gik for ringen med et nederlag. Men som du så også sagde, Lynggaard, og det synes jeg egentlig er en god pointe, de kan være svære knockouter. 79 nederlag, men kun 16 knockouts. Ja. Og det er jo, jeg er godt klar over, at det måske er en vægtklasse, der ikke lige ligger op til knockout på knockout, men det er da et eller andet sted imponerende. Så Sion skal nok kæmpe for at få ham i gulvet. Det er jo det med mange af dem, altså, selvom de har så mange nederlag, så er det stadig rutine. Så de har en rutine med at tabe, men de har rutine med at være deroppe, ikke? Og der er folk, der slår på dem, så boksning kan de godt. Men jeg tænker, du er jo også tidligere professionel bokser, jeg tænker tit på, når jeg ser de her journeymen, det liv, de lever, altså det er jo, det må virkelig være fordi, at de elsker boksning. Fordi ellers så gider man, altså jeg er godt klar, at man får fine penge, der findes jo bedre jobs, end at blive slået i hovedet. Ja, det gør der, og det er jo bare den ene rejse på den anden, altså sove her på det her hotel. Altså mange af dem får så fine hoteller, så hvis de tager det for oplevelsen, og så bare lige komme ind og få et par på kassen, og så tjene nogle penge, og så tage videre på et eller andet land og rejse rundt, ikke? Så kan man, altså så kan det godt være, at de synes, det er sjovt, men det er ikke et fedt job på den måde der. Men det ser ud til, at Sion, han er kommet i hvert fald for at levere nogle tæsk. Det er flot boksning her fra starten af.
Ja, han er, altså, Sion har været sådan lidt svært at blive klog på, men han er meget aktiv på sociale medier, og virker til at være meget dedikeret til den karriere, han er ved at bygge op. Ja. Har også trænet lidt med Adam Azim blandt andet. Han startede sin professionelle karriere i 2022, og nu har han jo et nederlag på sin record, men det var egentlig sådan lidt en underlig historie, hvor han tog til Dubai, og så dagen inden blev hans modstander skiftet ud. Og det var også et split decision nederlag, han tog der i Dubai, så jeg tror, han har brug for at hurtigt få bygget sin record op igen, så han kan blive taget fuldt seriøst. Det tror jeg også, fordi at der er ingen tvivl om, at han kan bokse, og så at også hurtigt igen, hvis man tager sin karriere rigtig seriøst, så er det hurtigt igen at bokse, når man lige har bokset slutningen af sidste måned, ikke? Ja, lige præcis. Og skal bokse igen sidst i marts. Ja. Så der skal bygges nogle kampe på nu. Det skal der. Og han er jo egentlig også lidt en traveling Joe lige nu, Sion, når han sådan simpelthen bare køber sig ind på et stævne i Danmark, bare for at komme i ringen. Ja. Og når han bokser så ofte, som man gør, så er det jo sådan nogle modstandere, man skal håbe for ham, at han får, ikke? Der dansede han lidt. Rinaldo. Men helt klart, den første runde, som Sion har siddet på fuldstændigt, det var så også det, man kunne forvente. Ja, men det er flot boksning, og han bevarer roen. Altså, han kan godt se, at han er bedre, men han forivrer sig ikke. Han sætter slagene langt, stille og roligt ind. God hårde træffer og varierer højt og dybt. Så skal man altså også huske på, det er over 6 omgange det her, så det er jo også godt at få det der dybe arbejde ind for Sion, hvis han har planer om en knockout. Han virker meget uimponeret, når Morter rammer ham dybt. Ja, fik vi lige ansigtet lige ud mod os. Det var nærmest, han var fuldstændig ligeglad. Nej, det rører ham ikke. Fin første omgang. Flot boksning fra Emanuel. Han holder ligesom hovedet koldt og ikke forivrer sig. Han har set ham an nu. Jeg tror, han kommer ud med hårde træffer nu her i anden omgang. Ja, fordi det var også tydeligt, at han kunne godt få ramt på ham. Selvom at Morter jo, som vi sagde, hans record viser, han er svær nok out. Jeg tror godt, at Sion kunne få en løveklo ind. Ja, også med de sidste slag, som ham mor han sendte afsted på Emanuel, der kunne han godt mærke, at det rammer ham ikke rigtigt. Så nu tror jeg, han tør åbne lidt mere op og skyde lidt flere hårde træffer afsted, som måske kan knock out ham, ikke? Easy står der på shortsene. Easy work kalder han sit gym også, og går egentlig meget sådan op i det her med, at man skal arbejde hårdt, men det skal også være en leg. Man skal nyde at være oppe i den ring der. Det er virkelig dejligt varieret fra Emanuel Sion. Sætter dem godt dybt der. Og fik en rigtig fin træf ind. Godt. Oj! Kæmpe venstrehook. Slukkede lyset fuldstændig på Mor. Ja. Det er sgu sejt, han rejser sig op for den der. Ja, det synes jeg godt nok, fordi han virkede lige et kort øjeblik til at være helt væk. Han lå inde under tårnen, og han kommer med det samme igen. Ja, nu lugter han knockouten. Lidt ligesom dem, der så Joshua i går. Ja, træneren har været over og sige, vi smider håndklædet. Ikke mere boksning efter den der. Den var også hård. Ja, den var meget, meget hård. Og så blev det altså til nederlag nummer 80. Så lad os så droppe at tale mere Morter og så sige til Emanuel Sion, det var altså imponerende arbejde, synes jeg. Det var det. Stille og roligt. Overblik. Varierer højt og dybt. Og det, jeg synes, der er mest nogle gange imponerende, når han møder sin journeyman, og godt kan mærke, jeg kan stoppe ham. Han bevarede bare roen indtil det rigtige tidspunkt, og det synes jeg var flot. Det er rutineret. Her får vi det replay. Ja, det var tydeligt, synes jeg, da Morten, du ser, at det var imponerende, han kommer, altså lige her. Den der han venstre til at starte med den, og så højre lige bagefter på spidsen af kæben, det er imponerende, han så rejser sig op fra den, vil jeg sige.
Ja, det er det i den grad. Og han virkede faktisk, Morter, en lille bitte smule utilfreds med at træneren kastede håndklædet i ringen. Ja. Men det er nok også bare den attitude, der har båret ham igennem så mange kampe. Det er det, og det er jo nok klogt, ikke? Hvis han er sådan en journeyman, der rejser rundt og skal have 100 nederlag eller sådan noget, ikke? Så skal man nok ikke tage for mange tæsk, vel? Det er en usund sport, hvis man gør det på den måde. Mine damer og herrer, skal vi lige give dem begge to en kæmpe stor hånd. Fantastisk boksekamp. Og vinder efter 1 minut og 9 sekunder i anden omgang. I rødt hjørne, Emanuel Søren. Jamen, så er vi i gang med de professionelle. Vi starter ud med en knockout. Det var fantastisk. Ja, det var et brag, ligesom vi havde forventet. Jeg tror da helt klart lige, at jeg skal sørge for, at jeg følger sigeren alle de steder, man kan følge ham. For jeg kunne altså godt se noget potentiale i ham. Ja, helt klart potentiale. Han er meget rolig og meget bevidst om, hvad han gør det op. Spændende talent. Her får vi lige afslutningen igen. Og dommeren lige pludselig bare herovre op der, at træneren har altså sagt nej tak. Ja. Man kan se, hvor skuffet Morter er. Ja, det er sejt nok, ikke? Han vil bare... Altså, han rejser sig op for den der, det er vildt. Det var et venstre hook lige på kæben, som er fuldt op af en højre, som også rammer spidsen der af hagen, ikke? Den slukker altså. Og så må de altså begge to rejse videre ud i